Hej venner! Så blev det februar måned, og jeg håber, du er spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, det her det er en generel læsning. Hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Denne her video er til vædder, sol, måne og ascendant, og jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendant-tegn også for nogle måneder, der vil det altså resonere bedre, end dit soltegn gør. I teksten under videoen her, der finder du altså link til en udregner, men du finder altså også ud af, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt i den her video, og link til de her smykker, jeg har på. Jeg har lige fået de her nye chakra øreringe hjem, og de her nye chakra halskæder, som altså er lavet af ægte krystaller. Og de er meget populære. Jeg kan virkelig anbefale dig at kaste et blik på dem. Og det gør du altså ved at gå ind på mit website www.spirit-box.dk. Det er websiten lige under videoen her. En lille servicemeddelelse er, at jeg holder flyttelukket den 3. til den 8. februar, og jeg er tilbage i de nye lokaler den 9. februar, så skal jeg nok give en lille tur rundt, hvis jeg er kommet helt på plads. Men lige så snart jeg er kommet helt på plads, så skal jeg i hvert fald nok lige vise de nye lokaler. Når det så er sagt, så må vi hellere komme i gang med din læsning, for jeg ved, at du er mega spændt på, hvad jeg har fundet frem til dig. Og det er så fedt. Det er sådan, at nu er du et af de sidste tegn, som jeg er inde og læse, og der er store forandringer. Vi er startet i et nyt år, og det giver sig tydeligt til kende i alle de læsninger, som jeg har lavet i den her måned. Og du er ikke en undtagelse. For når jeg kigger på dit tema, så får du tårnet. Tårnet taler om at lade det, der ikke længere kan stå, lade det falde. Lad det forlise. Giv slip på det. Det tjener dig ikke. Det er bare ekstra ballast, som er med til at tynge din hverdag. Så vi taler om forandringer, og vi taler om at bygge dig selv op her. Men det er utroligt smukt, fordi ligesom at lynet slår ned, så er det magiske sker. Du kan næsten se, hvordan at fyrværkeriet bare blinker, og at du bliver altså... Der er noget, der kommer til at ske i februar, som er ret uventet. Du havde ikke set det komme, du havde håbet på det, og du har drømt om det i en længere periode, men du havde ikke set det komme nu. Slet ikke nu af alle tider, men det er så mega lækkert, for det er med til at skabe mere harmoni, stabilitet og balance. Jeg har også lyst til at sige, at det påvirker dit klarsyn. Du bliver bedre til at kommunikere. Altså, jeg føler mig bare meget mere frisk i hovedet. Jeg ser tingene meget klarere, og det er nemt for mig at formidle de ting, som jeg gerne vil have sagt. Hvilket virkelig fortæller om den her... Nu kalder jeg det klarsynsfornemmelse, men det er næsten som om, at energierne bliver nulstillet, og så får du lige et skud chokolade, skulle jeg til at sige. Altså du ved, når vi har fået lidt meget sukker, så kan vi godt blive sådan lidt pippet, altså. Og det er den her pippethed, altså. Men det her, det er ikke drug, altså, der gør, at du bliver høj på livet. Det er tårnet, der gør dig høj på livet. Tårnet, kortet som rigtig mange frygter, men som der er så meget smukt i, hvis man kigger efter. Og det er forandringernes kort. Det er virkelig et spørgsmål om at gå de nye tider i møde. Det, der er interessant, det er også, at når jeg kigger på dit underbevidsthedsplan, så er du endelig klar til at mingle. De 10 stave, du er klar til at smide bagagen, du er klar til at komme ind i kampen, du er klar til at give noget af dig selv. Så uanset om vi taler om en ny partner, om forandringer i dit eget personlige og private liv, om vi taler om arbejdsindsatsen i forhold til dit studie, dit job, troen på dig selv,
så er du virkelig klar til at gå noget nyt i møde. Og det føles nemmere, end det har gjort tidligere. Der er bare et lille men. Der er vel altid et lille men, når vi taler om os mennesker. Det lille men er, når jeg kigger på dit bevidsthedsplan. Det er ikke dig, jeg griner af. Jeg trækker på smilebåndet, fordi det her, det føles så godt. Og alligevel er det bare sådan, at når vi taler om vaner, når vi taler om forandringer, så kan vi ikke helt undgå at havne i tankens magt, de 8 svær. Det her med, når vi begynder at begrænse os selv, er jeg nu god nok? Er jeg dygtig nok? Kan jeg formå at leve op til? Hvad nu hvis? Alle de her spørgsmål, som kan trigge dit inderste, og som kan gøre, jeg ved ikke, om jeg tør. Ej, tør jeg nu at gøre det? Og selvfølgelig tør du at tage det her spring. Selvfølgelig tør du det. Fordi du har modet, og du har troen, og du har styrken til at gøre det. Men du vil kunne mærke, at som du begynder at cutte nogle af de her lag af, skære nogle af de her lag af, som ikke længere tjener dig, at tvivlen godt kan komme ind og nage. Og tvivlen har vi her, de 7 bagere. Det er det, jeg plejer at sige. I almindelige kortspil, der siger vi 7 og flyver. I tarot, der er det forvirringskort. Så kommer tågen, og vi kan ikke se. Vi kan virkelig ikke se, selvom det er lige foran os svaret, så kan vi ikke se det. Vi kan mærke tvivlen, og hvordan det bare snor sig i vores inderste. Men hvis du lige skaber lidt bevidsthed om at sige, hov, det her det er slet ikke mit. Altså alt det her, jeg egentlig går og pakker mig selv ind i, det er slet ikke mit. Så bliver det nemmere at distancere dig fra det. For jeg oplever, at du i en alt for lang periode har påtaget dig. Påtaget dig ansvaret. Påtaget dig bekymringerne. Påtaget dig ansvaret for, at tingene skulle lykkes for alle mulige andre. Og der er ikke noget, at du skal lige nu ud over at tage ansvar for dig selv. Det kan selvfølgelig også være svært nok, men ikke desto mindre. Så når vi går ind og kigger på din fremtidsposition, så dukker stavenes konge op. Powerkortet. Ja! Yeah! Og prøv at se, så har vi løven i baggrunden, som er styrken. Du kommer virkelig med en fornyet styrke. Og stave, dem er vi ret vilde med i tarot, for det taler om vores behov. Det er fuldstændig ligesom, når vi kigger på isbjerget. Vi kan se 10% af isbjerget på toppen, der ligger ovenover vandet, hvis ellers jeg kunne sproge den her. og 90% ligger under vandet. Det er alt det, vi ikke kan se. Alt det, der ligger under vandet ved isbjerget, det er alle dine behov. Det er dine drømme. Det er dine mål. Det er, hvornår jeg skal på WC. Det er, hvornår jeg er sulten. Det er ikke noget, jeg kan mærke, eller din nabo kan mærke. Vi kan måske mærke på dig, at du er lidt irriteret, og at det nok var på tide at få en sneakers, eller hvad det nu lyder fra reklamerne af, lige at få lidt sukkerpust. Men sommersumaren, så ved vi kun det, som du viser os, det du fortæller os. Og stavenes konge taler om, at nu griber du fat om din egen behov. Du tager hånd om dig, og du gør det, der føles rigtigt inde i dit system. Og det, der bare er så smukt her, og jeg ved ikke, om du kan fornemme den der mega fede energi, jeg bare kan mærke, der drysser ned, som jeg er i gang med din læsning, for jeg bliver helt høj. Det er, at når jeg kigger i dit bundkort, og bundkortet, det er alt det, der ligger skjult, fordi vi skal igennem en masse kort, før vi kommer til bunden. Så vi skal igennem en masse forskellige niveauer for at komme til bunden. Og hvad er det? Vicky, fortæl det nu. Hvad er det, der ligger dernede i bunden? Jeg starter ved det nummer 2 bundkort, altså
det nummer to kort fra bunden af. Det første, det er de fem mønter. Det vil sige, endelig kan du ånde lettet op. Endelig kommer du ud af den her lidt depressive energi. Der kommer fornyelse i din retning. Og Vicky, fortæl det nu. Hvad er det, der ligger i det der bundkort? Fortæl det nu. Bærenes S. Bærenes S. At gribe fat om dit hjerte. Det kan være dig, der griber fat i dit hjerte. Men det kan også være, at der er en udefra, der griber fat om dit hjerte. Der virkelig rammer dit hjerte. Der gør det nemt at elske. Gør det nemt at blive elsket. Og gør det nemt at være i den her relation. Og bare være. Bare være. Vi prøver lige... Ej, ved du hvad, vi er simpelthen nødt til... Du får lige en lidt ekstra kort, fordi det her det er simpelthen for godt til at springe over. Så vi dykker lige lidt længere ned i bundkortet. Og det er bare for at sige, hvad det her det kan føre til. Stridsvognen. Nye begyndelser. Nye retninger. Det kan være livsforandrende. Stridsvognen sammen med tårnet taler altså om en kæmpe skifte. Måske du går fra at være single til at komme i parforhold. Måske du går fra at være i parforhold til at blive single. Måske du går fra at bo i Danmark til at flytte til Australien. Hvad ved jeg? Men der er i hvert fald tale om store forandringer her. Og særligt på et følelsesmæssigt plan. Og prøv lige at se. Stridsvognen er på vej hen til Stavenes S retvendt. En ny begyndelse. Og stave er som sagt vores behov. Du har altså mødt et menneske her. Og måske du ikke har mødt vedkommende endnu, for det kommer ret uventet. Men vedkommende kan dukke op her i februar måned og bare rive gulvtæppet væk under dig og blive helt wow. Okay, jeg kan vælge at have modstand. Jeg kan vælge at være i min 8 svær og lade angsten dominere mig. Eller jeg kan vælge at sige, okay, jeg tager selv styringen. Jeg vil gerne det her, men så bliver det på mine præmisser. Så jeg i hvert fald har følingen af, at jeg har en form for kontrol. For der er virkelig mulighed for kærlighed her. Og som sagt, det behøver ikke at være til en ny partner. Det kan det være. Men det her, det kan også handle om kærligheden til dig selv. S'er er jo som sagt altid noget nyt, der skal til at begynde en ny cyklus. Der skal til at starte en ny vækstcyklus, hvor du kan spire og gro. Så det her, det er altså virkelig, virkelig lækkert. Og det, der er endnu mere fantastisk, det er, at når jeg kigger på den overordnede energi for februar måned, så får du kærestebrevet. Så det kan betyde, det er, at den her person har du fået kontakt til. Det kan være online, det kan være en gammel relation, der er en gammel flamme måske, en gammel ven, der rækker ud på de sociale medier, men det her, det kommer uventet. Du havde ikke set det komme. Der er altså et budskab om kærlighed her. Dyb kærlighed. Men der er også noget målrettethed, noget fokus. Og det, jeg altså også lægger mærke til, det er, hun har altså den her sorte. Ej, den er ikke sort. Den er faktisk lilla, kjolen. Den ser sort ud. Den er faktisk lilla. Lilla er farven på intuition. Det her med at lytte til dit højere selv, din mavefornemmelse. Kært barn har mange navne. Så vil du kunne vide, hvad du skal. Kvæg af de her sommerfugle, altså virkelig vivler rundt nede i dit system. Kigger vi på et budskab fra din engle, så får du kortet, tænk noget dejligt. Og så har vi solen, der simpelthen dukker op som et hjerte, apropos. Så længe du er positivt tænkende i den her relation, så skal du bare se, hvordan at solen titter frem i dit liv. Og solen kommer altid med noget positivt. Og så får du overflodskortet. Der er altså overflod din retning. Der er muligheder.
Og man må, og man må sige, at det viser sig big time. Når jeg går ind og kigger på et godt råd, så får du oversvømmelse, overflod. Så du har altså simpelthen fået overflodskortet 2 gange. Jeg har virkelig lyst til at sige, overflod, kærlighed og personlig power er virkelig temaet for, for februar måned. Wow, siger jeg bare. Så i stedet for at lade dig vivle ind i alt det, der kunne gå galt, så sige, hvad med alt det, der kunne gå godt? Og tænk nu, hvis det her det bare var meant to be. Hvad hvis jeg havde lavet den her chance passere? Nej du, din tid er kommet. Spørgsmålet er bare, om du vil lade dig køre rundt i manegen af dine tanker, eller om du vil tage styringen. Det er helt op til dig. Og så får du rytteren, forandringernes budbringer. Forandringernes budbringer. Du kan næsten ikke få det mere tydeligt. Vi har solen, der titter frem i baggrunden igen. Der er altså nyt lys på vej. Det er dig, der styrer hestens gang. Det er dig, der bestemmer, hvilken tempo det her det skal gå i. Og kvæg, at du har stavenes konge, stave, det er som sagt vores behov, og konger, det er dem, der tager handling. Så du har virkelig muligheden for at tage handling her. Tag styringen. Vis, du gerne vil. Hvad har du at miste? Du har alt at vinde, men hvad har du at miste? Altså, wow. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid mig gerne en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!